Hej, i dag skal vi kigge på, hvordan vi optimerer din PC. Du kender tit, at der er en masse programmer, der starter op, og computeren længere at starte op, og den er sløv, og du har måske ikke så meget plads på din computer på harddisken og alt sådan noget. Så det skal vi kigge på i dag. Og typisk så er der sådan programmer, der starter op. Spotify, Steam, programmer herover der ligger og kører i baggrunden, som sløver din PC. Og det vil vi få fjernet. Først så skal du hente en masse nødvendige programmer. Og de er alle sammen her. Og der vil være et link i kommentarsporet på YouTube-filmen. Først så er det en god idé at lave en backup eller et genladelsespunkt. Ved at lave en backup, så kan du gå herned og skrive sikkerhed. Tryk på den her. Kommer ind i sådan en her menu. Så hvis du ikke har gjort det før, kan du gå ind i nogle indstillinger. Så jeg tænker lidt. Og så vil sådan en her menu komme op. Og der er en masse valgmuligheder, og så kan man trykke næst på det, hvor man nu har lyst til at lave sin backup. Det er en mulighed. Hvis du vil lave et gendannelsespunkt, kan du skrive gendannelse. Her, opret et gendannelsespunkt. Trykker du på den, hvor der står til, og trykker opret. Og i det her tilfælde, der kunne det være, vi kan kalde den optimering. Så hvis du vil gendanne computer til tidligere tilstand, så finder du den, der hedder optimering, som vi laver nu. Og det tager også lidt tid. Sådan, så er det blevet oprettet. Så har vi gjort det. Nu skal vi fjerne en masse unødvendige programmer. Og jeg vil anbefale at bruge Revo Uninstall, fordi at den kan kigge lidt mere i dybden. Så den åbner vi. Og det kan også tage lidt tid at læse. Så er den læst igennem, og man kan vælge en masse ting. Vi kunne måske fjerne den her. Siger vi højreklik. Afinstaller. Trykker ja. Og på avanceret, og det er den smarte funktion. Så trykker next. Så vil selve programmets egen uninstall program åbne, og det kører man bare igennem, ligesom her. Siger man fjern. Bum. Og det smarte er, så trykker man next. Og så kigger den efter, om der er noget i registreringsbasen. Altså efterladenskaber. Og det kan også godt tage lidt tid. Så har den kigget. Der var noget her. Og så siger vi bare slet. Og næste igen. Og så var der ikke mere. Bum. Det var det. Og I skal selvfølgelig gå igennem, hvad I bruger og ikke bruger og sådan noget. Fordi det vil gøre det nemmere senere hen. Og så samtidig kan I også få mere plads på harddisken, hvis I mangler det. Så skal vi til systemkonfiguration, som er en Windows program. Jeg har faktisk over programmer her, når vi faktisk lige brugt Revo Install. Og nu skal vi til den her, som er et Windows program. Det betyder, at det ligger herinde i forvejen. Du behøver ikke at hente det. Så systemcon skriver vi bare hernede. Hvis du bruger en Windows 8 eller noget lignende, så kan du skrive msconfig. Så kommer den samme funktion op. Her. Og jeres står normalt til 30, men ændrer til 3. Så går det lidt stærkere med, når man skal lukke ned og sådan noget. Så her i avancerede indstillinger, så står jeres sådan her. Og ved at sætte flueben i den her og vælge maksantallet, så bruger den alle processer til at starte op, altså når den skal boote. Så OK til det. Og det er meget vigtigt, at man sætter flueben her i skjul alle Microsoft tjenester, så bliver listen også mindre. Jeg plejer at sige, at fjern alt det, som du ikke gider have startet op.
det eneste du sådan skal have, det er et antivirusprogram. Og i mit tilfælde, der er det noget, der hedder Bitdefender. Det er faktisk lige her. Men alt andet, som du ikke bruger, fjern det. Man fjerner det ikke, man deaktiverer det kun. Du kan altid tilføje det igen, hvis det er nødvendigt. Så nu går jeg bare slavisk derudad. Gider ikke at have noget af alt det her. Det er noget til printer. Jeg ved, at det har den brug for. Så det lader vi bare være. I mit tilfælde. Punkbuster ved jeg også skal bruges. Jeg har problemer, når jeg skulle spille Battlefield, at den brokker sig over, at den ikke er aktiveret. Så det. Og så 2 Bitdefender. Yes. Så kan I trykke videre over til start. Og her, der er det samme med også, hvad der starter op. Og det er det samme princip med, hvad du har lyst til, og dit antivirusprogram. Så Bitdefender, det kan vi godt tænke os. Og så ved jeg, at jeg har overclocker mit grafikkort, så den vil jeg også godt lige have, at det program starter op. Så. Og der er også en til min printer, den også godt kunne tænke sig, at den starter op med, så det er også fint. Så springer vi over. Så, det er det. Inden for det her. Yes. Logitech skal også lige væk. Sådan. Så trykker vi anvend. Og så vil den typisk have, at man genstarter, før det bliver aktiveret. Jeg har bare lige sagt, at det skal det ikke vise. Men jeg trykker OK her. Og som vi kan også se her, den er kæmpe liste. Nu skal vi genstarte, fordi så bliver det også nemmere at arbejde på computeren. Så jeg genstarter lige. Så er vi genstartet. Og kan se hernede, at der ikke er så mange ikoner tilbage. Så det er jo meget rart. Og det vi har gjort, det er, at vi har selvfølgelig hentet de nødvendige programmer. Vi har lavet en backup eller et gentagelsspunkt. Vi har fjernet de unødvendige programmer. Og så har vi valgt, hvilke programmer der skal starte op. Så nu er vi kommet til, at vi skal hente de nyeste driver. Og der kan man bruge Driver Booster 3. Når man klikker på den, så starter den med at scanne alle de enheder, din computer består af, og se om der er noget, der er forældet. Og i det her tilfælde, der er der 9 forældede driver, og ud af i alt, så er jeg 241. Så det er ret meget, den kan finde, og så er der så 9. Og man kan vælge bare, at man opdaterer dem alle sammen. Man sætter flueben i dem, og så bliver de også installeret automatisk. Og så trykker vi bare opdater her. Siger OK. Og så trykker man Free Download. Og så begynder den bare at hente. Og det sker ikke så stærkt. Cirka en halv megabyte i sekundet får jeg. Det er jo også en gratis udgave, så ja, det er bedre end ingenting. Men efter man har hentet alle opdateringer og bliver installeret, så vil der også ved nogle af dem, der vil der stå, at man skal genstarte. Så lad os sige, at det er det tilfælde, vi har nu, at jeg har opdateret alle mine driver, og jeg vælger at genstarte. Så står vi bare her. Og jeg vælger at genstarte. Så har vi genstartet, efter vi har opdateret alle vores driver. Og nu skal vi fjerne unødvendige filer. Så kan vi starte med diskoprydning, som er Windows egen. Kan se her, Windows egen. Og man går bare herned og skriver disk. Oprydning, og så kommer den der. Og så i mit tilfælde, der har jeg 2 drev. Men
vælg den, hvor Windows-logoet er på. Der kan den fjerne mest. Den kan fjerne selvfølgelig også noget her, hvis man vælger det, men man kan fjerne allermest her. Tryk OK her. Og så vil den stå og tænke lidt. Så har den tænkt færdigt. Og du sætter bare flueben i dem alle sammen. Og lige nu så kan jeg ikke hente så meget, fordi det er heller ikke så lang tid siden jeg gjorde det. Men tit så kan man godt hente flere gigabytes og lignende. Og når man har sat flueben i dem alle sammen, trykker. Og så vælger man bare at slette alle filerne. Og så står den også der og tænker lidt. Og så har vi gjort det. Så går vi videre til CCleaner, som vi finder her. Trykker vi på den. Her der skal vi bruge de her 3 funktioner. Først så kan man starte med bare at rense her. Og den har sat en masse flueben i en i forvejen. Og det er sådan meget standard, og det er også rigtig fint. Og det er selvfølgelig også herinde i ens browsers. Og vi trykker bare analyser. Og det kan godt tage lidt tid. Så er den blevet kørt færdig. Og så kommer man herhen og trykker på kør. Trykker man bare OK. Og det tager også lidt tid. Sådan. Super. Så skal vi hen i registreringen. Trykker vi her. Og der har den også bare sat flueben i dem alle sammen. Og så siger man, at man scanner efter problemer. Og det kan også godt tage lidt tid. Så er den scannet færdig. Og så trykker man bare på udbedre valgte problemer. Og så spørger man, om man vil lave en registreringsbase, eller en sikkerhedskopi af registreringsbasen. Og vi kan godt bare sige, at det er et tilfælde ja. Det er ikke noget, man behøver. Og så kan vi sige, backup. Og så giver man på skrivebordet. Bum. Og så udbedrer vi dem alle sammen. Bum. Sådan. Og så vil ens backup ligge her, så man altid kan gå tilbage, hvis der ændrer noget i registreringsbasen, som er gået galt eller et eller andet. Så er færdigt her. Så kan vi gå ned i værktøjer. Og under opstart. Og vi har jo allerede været under opstart med systemkonfiguration. Men her, der kan man gå lidt mere dybdeborende. Og det er jo meget smart. Så for eksempel den her, den gider jeg ikke have startet op. Jeg kan se, om der er noget andet. Nej, det vil jeg gerne have startet op. Så kan man også gå ind og gøre sine browser hurtigere ved at deaktivere ting her, hvis det skulle være. Så jeg kan deaktivere den her. Og deaktivere den der. Det er ikke meget, man får, men det er stadig noget. Det ser også fint ud. Og så her, skemalagte opgaver. Den er god. For eksempel Driver Booster starter sådan selv lidt op. Så den kan vi deaktivere. Og her. Og for eksempel den her, den kan man ikke få lov til at fjerne. Så kommer der op med sådan en der. Men det er okay. Og genvejsmenuen, det er, når du sådan højre klikker, så den her menu, der kommer op, og de valgmuligheder. Hvis det nu for eksempel er lang, og der er alle mulige programmer, du ikke gider have, så kan du faktisk deaktivere dem her. Og jeg har faktisk deaktiveret dem alle sammen her. Så den mulighed har man også. Men det var CCleaner. Så går vi videre til Lave Utilities. Tryk på den. Så har den sin overview, og der kan man faktisk se, hvor hurtigt ens computer starter op. Og så er der den her one-click, og så er der noget avanceret tools. Men vi skal bruge den her. Og jeg har sat flueben i dem her. For eksempel disk repair, den er meget god, hvis du har mistanke om, at der måske er noget galt med din harddisk eller et eller andet. Så kan du sætte flueben i den. Men det tager lidt lang tid at scanne og sådan noget. Så i det her tilfælde, så tager vi den ikke lige. Så det eneste man gør, det er, at man siger bare scan. Og det tager også lidt tid. Så er den scannet færdig. Og så kan man gå ind og se,
hvad er det egentlig, der bliver fjernet, hvis man har lyst til det. Og selvfølgelig også fjerne noget, hvis man har lyst til det. Ellers trykker man bare reparer. Og så trykker man reparer. Så er vi færdige med Larry Utilities. Og efter det så vil jeg anbefale, at man genstarter computeren. Nu har vi genstartet computeren. Og nu er vi kommet til, hvor vi skal søge efter virus og andet skidt. Jeg vil starte med at bruge det her program. Åbner man det. Og trykker scan efter computer. Og så sæt flueben i delete. Og hvis det går lidt stærkt. Det bruger selvfølgelig også en masse computerkraft, så det er lidt svært at bruge computeren imens. Men så kan du sætte flueben i den her og vælge Hide Boost for eksempel. Og så vil jeg også scan ind i zip-filer. Når du har gjort det, så bare tryk på Complete Scan. Og når jeg trykker på Complete Scan, så kan I se, at det ligesom går i gang med at scanne. Og det kan godt tage lang tid, før den bliver færdig med det. Imens den kører, kan vi jo bare minimere den. Og tage den næste scan og sætte den i gang. Den er her. Så trykker man scan heroppe. Og så kan man den autoselected her med trusselscanning. Og så trykker man bare start scanning. Og det tager selvfølgelig også noget tid. Så den minimerer vi også. Så trykker vi på næste scan. Og så trykker vi på systemscan. Så popper den her op. Og så trykker man bare start scan. Og så begynder den at scanne. Kan vi godt lukke den her ned. PT har vi de her 3 scanninger i gang. Når scanningerne er færdige, så vil jeg vise jer, hvordan man kan fjerne det, den nu har fundet. Så har de scannet færdigt. Og hvis jeg tager den her, Spyboot, så kan I se, at det ser sådan her ud. Og der er automatisk flueben i dem alle sammen. Og jeg siger bare Fix Selected. Sådan. Så lukker jeg bare den ned. Så malware er her. Og den har scannet, ja, så mange filer. Og det tog faktisk ikke så lang tid. Og den fandt faktisk ikke noget. Så jeg tror jeg bare finish. Og som I kan se, så er Super Anti-Spyware stadig i gang. Den er faktisk i gang snart 2 timer. Og gider simpelthen ikke at vente på den. Så jeg trykker bare stop. Og så vil den her tit komme op. Og i det her tilfælde, så er der ikke nogen. Men hvis der var, så kan man sige remove threads. Og så vil den typisk anbefale, at man genstarter. Så vi genstarter bare nu. Så er jeg genstartet. Og så skal jeg vise den sidste cleaner, som I kan bruge. Og det er den her. Og den er yderst smart. Tror jeg bare kør. Typisk vil den tit opdatere sig selv, og så skal man ud på hjemmesiden for at hente den igen. Men ja, sådan er det bare. Så trykker man scan. Så står den der og tænker lidt. Så er den scannet færdig. Og så står den og siger ligesom, det venter på, hvad jeg vil gøre. Så kan jeg bladre igennem alle de her faner. Og pt er der faktisk ikke noget. Her er der en masse ting for eksempel. Og det er faktisk kun lige her registrering, der var noget. Men automatisk er der flueben i alle tingene, hvis den finder noget.
Og når man faktisk så har kigget tingene igennem og sagt, ja, det skal vi slet, så trykker man på, ved at trykke på cleaning, så kommer den her menu frem. Og når du trykker, det er meget vigtigt, at du gemmer alt dit arbejde og lukker diverse programmer ned, hvis det skulle have nogen indflydelse, hvis det pludselig lukker ned. Fordi når du trykker OK her, så lukker den alle de programmer ned, og næste gang du trykker OK, så genstarter computeren. Så vær ops på det. Men vi trykker OK, og så genstarter vi maskinen. Når vi er genstartet, så kommer der sådan et her dokument op, der fortæller, hvad man har slettet og sådan noget. Så det kan I bare lukke ned. Nå, nu har vi søgt efter virus og andet skidt af mig. Nu skal vi i gang med at defragmentere. Og der vil jeg anbefale Auslogic. Fordi det kan lidt mere i dybden end Windows egen defragmentering. Først, hvis I har en SSD harddisk, så vil jeg ikke anbefale med at defragmentere den. Selvom det her program siger, at den godt kan det med noget SSD defragmenteringsfunktion. I kan se her for eksempel SSD noget. Det er ikke noget jeg har prøvet eller hørt noget om, så jeg defragmenterer ikke SSD. Og hvis I er i tvivl om I har en SSD eller lignende, så kan I gå op i settings, under programmer, under SSD drive, og så kan I faktisk sige, vis ikke solid state. Og hvis jeg nu fjerner den her faktisk, så kommer min SSD frem. Og der er også lidt flueben i den, så har de gjort her den nye version. Men for at sikre sig, at vi ikke kommer til at defragmentere noget eller andet, så fjerner jeg den. Sådan der. Det smarte ved det her program, det er, at den har nogle funktioner. Den har bare almindelig defragmentering, og så det der SSD optimering. Så har den defragmentering og optimize. Og det går sådan i dybden. Den defragmenterer og så optimerer, og specifikt hvad den gør med at optimere, det ved jeg ikke, men jeg har tit kunne mærke effekt, når jeg har brugt det. Og så er der selvfølgelig også bare en hurtig defragmentering. Og jeg synes vi skulle prøve den her, og se hvad den så siger. Og først vil den lige analysere, og så kan I se, hvor mange procent der er fragmenteret. Og jeg tror ikke rigtig, der er noget ved min, men det vil vise sig. Og det tager selvfølgelig tid. Og der kommer sådan et skema her frem, og der kan man sådan følge lidt med, hvad er hvad. For eksempel de her, det er free space, altså noget, der ikke er blevet brugt. Og de grønne, det er ikke fragmenteret, og det er masterfiler, og der er flere hernede, hvis I er i tvivl om, hvad det er. Men så ellers så begynder den at analysere og finde de røde, og det er fragmenteret, og det er ikke godt. Men det tager også tid, så man kan faktisk se, at jeg havde 1% fragmenteret. Og jamen, så er der noget at hente, hvis det skulle være. Og her er der processen, hvor lang tid den er om den. Og lige nu er den gang med at defragmentere. Så vi lader den bare tænke videre. Så vi kan se, at den er fuldt i gang. Og det gider jeg ikke at vente på. Så jeg stopper den bare. Og det vil også generelt se sådan her ud, når den er færdig. Altså bare kørt færdig, og der er ikke noget. Men jeg anbefaler selvfølgelig, at man genstarter, så det gør vi lige. Efter vi har genstartet, så er vi nået til det sidste punkt. Fix Windows. Det er ikke noget, der er nødvendigt, men det kan være ret smart. En god idé er måske lige at lave et gendannelsespunkt. Så det gør vi lige. Og det blev så lavet der. Super. Så skal vi lige tjekke systemet her. Så vi trykker den her, og det kan godt tage lidt tid. Så er en kiggesystemet færdig, og det er fikst, fordi at man har en masse menuer her. Og man trykker bare herude i fix, hvis man vil fikse det.
Og det kunne fx være, at man ikke kunne se BPS-kurven, og så kan man trykke Fixed, og så tit så går det lige så hurtigt som det her. Og så kan man gå dem alle sammen igennem, hvis man synes ens Windows laver noget mærkeligt, eller ja, hvad ved jeg. Det er en mulighed. Og når man så lukker ned, så vil man godt have, at man genstarter, men nu siger vi bare genstarter senere. Det var alt for, jeg kunne vise jer, og jeg håber, at jeres computer er blevet hurtigere og bedre nu.